Mit Name ist Christos Farmakis. Ich bin Komponist. Ich bin für die Aufwachsen in Griechenland. Ich habe in Dänemark die letzten 10 Jahre. Ich habe schon Werke, Ingenmanns Erzählungen, die Athelas Sinfonietta. Und das Werk vor knapp 1 Stunde. Langt Werk. Som er fordelt i 12 sætter. Og alle titler stammer fra Homers Odysseen. Jeg fik stor respekt for Homer. Endnu større, kan man se fra det, jeg havde i starten. Og jeg valgte titlen med det samme fra den scene, hvor Odysseus siger til Polyphemus, mit navn er ingen mand. Og så redde sit eget liv på den måde. Da jeg var færdig med musikken, og færdig med at læse historien igen, følte jeg lidt selv som ingen mand. Så det er komponisten, der er ingen mand, der har bare set lidt musik på Homers masterpiece. On the Source of Ogier og Skeria, de to steder, det er ikke så meget fysiske bevægelser fra havet eller vinden. Det er mest Odysseus selv, som sidder på stranden og savner sin familie. Og det lyder måske simpelt og ligegyldigt, men på det der ø bor han sammen med en smukke kvinde, som er gudinde og har lovet ham eternal life. Så han blev udødelig, hvis han blev der, og så sammen med en smukke kvinde på en ø, som har det hele. Men til gengæld sidder han på stranden og savner sin familie. Og det igen, det er mening bag ved historien. Det Homer prøver at sige igennem historien, det er, at det, hvor stærk familien er for en græker denne gang og nu. Et værk, et stykke musik, som ikke prøver at beskrive Homers historie, eller beskrive karakterer, hovedpersoner ind i historien. Det er bare komponistens observation til det, Homer skrev. Det er bare en klanglig fortælling fra komponisten ved siden af Homers masterværk.